Her til Forop Sommerland. Det er ikke bare, at man skal ud og lave noget matematik, men man skal ud og gøre noget matematik i stedet for. Det er den sang, vi skal lave. Vi får jo ikke rigtig rykket det faglige, hvis vi ikke har det sociale med, og også omvendt. Sådan et sted her, hvor man går rundt i grupper og arbejder også lidt på tværs i forhold til de forskellige klasser, og man kan snakke lidt sammen, der får man jo bygget en hel masse faglighed ind i noget, som der egentlig, som de fleste af børnene jo bare tænker som en rigtig god social dag. 120. Det er 9.000. Det sjoveste har været at prøve noget nyt og sådan tænke på en anden måde. Og sidde med opgaven i hånden i stedet for kun i en bog og ligesom udføre det fysisk ordentligt. Jeg synes, vi var ret gode til at fordele opgaven. Man lærer at samarbejde af opgaverne. Det er sådan. Ja. Der var sådan en opgave med høg og hest. Det er nok det svært, som jeg var på. Det lavede vi sammen. Vi lavede det sammen. Men der var nogen, der regnede, og så var nogen, der læste. Og, ja.